Ja, og så lige om et øjeblik, så stiller jeg mig ind herinde med en dug over hovedet. Og så siger jeg, træder ind og er hjemme. Og det er jeres tegn. Når I hører det, så kommer I ind, sådan, ikke som en stor flok, men sådan lidt dryssende ind. Okay? Ja, godt. Så jeg stiller mig ind, og det bliver nemt at høre, fordi jeg er lige herinde på den anden side bare. Træder ind og er hjemme. Sætter skoene i hylden. Og luften hænger i luften. Sætter vand over til te. Stryger over flader. Kommer godt ind i hjørnerne. Er hjemme og inde. Drejer nøglen om. Sætter skoene i hylden. Tager et tæppe om benene. Rolige hænder stryger over flader. Presser mig ind. Mellem bagsiden af skabet og væggen. Strækker benene op mod loftet. Lukker øjnene. Vi kommer ud bag busken. Ud igennem krattet. Bag om hegnet. Asfalt under fødderne. Efter alt det der. Bølger. Store bølger. Masser af bølger. Der ryger ind over. Kom op og få luft. 3, 2, 1. Ryger ned. Ryger under igen. Kom. Og så tegner du et hegn. På tværs af knoerne. Flere tykke striber. Lav en tyk stribe på tværs af knoerne. Og den krydser du aldrig. Trækker vejret. Der er ingen, der trækker vejret. Ingen mærker pulsen. Ingen råber, hjælp, hjælp. Der er ingen, der råber hjælp. Så helt tilbage. Go to the wall there. Go to the wall. To the wall. Let's go against the wall. You're alive. Against the wall. Against the wall. You got it. Holder hånden. Ingen holder i hånden. Pakker sammen og går. Ingen rejser væk. Kommer hjem. Bliver hjemme. Ingen rejser sig og går.